Så har du løbet alle 21 km baglæns? Ja. Og vi er her ved målstregen. Tillykke til sidste deltager, der kommer imod i dette øjeblik. Velkommen til målstregen. Hvorfor? Jeg tabte et væddemål til en julefrokost. Om at jeg kunne komme før dem baglæns, og de måtte løbe forlæns. Tæt på 12.000 har vi haft. Så vil jeg gerne have lov til at sige tak. Tak til løberne. Tak til